Tyskland. Vil du have en cornetto op i hovedet, lille... Lille Rasmus Nielsen? Hvad er så, lille? Vil du have en cornetto, lille... Lille der i hovedet? Jeg er Lasse Rimes i et hjert. Gule mennesker. Og så Henning Primdal ligger langt op på bjerget. Vil du gerne have lidt medieval? Jeg er faktisk god til Guitar Hero. Og så har jeg et show, der hedder Live fra Bremen. Det var da helt ufatteligt, som du blev ved. Vil du gerne have lidt sag lige? Jamen så værsgo, så er det i dag. Pit. Så får du det, som du vil have. Jeg bor i Sønderberg. Nu skal jeg give dig. Kald mit barn. Tak for det, hør. Jamen, når safari-zonen træner, han worker, og han vokser og knokler, så skal han selvfølgelig købe blomster. Og han lægger dem ved Aquastør. Her kan du høre mig. Det tog mig 22 år, nu kan jeg være safari-zone-keeper. Nu kan jeg sørge for, at du kommer ind i safari-zonen. Og jeg lægger det ved Minix og Davy Hostør.